Raymond. Kunne du ikke bare være blevet væk? Jamal! Vent nu lige. Jeg har ikke tid til at kigge på det der lige nu. Undskyld mig. Hvad kigger du på herover hele tiden? Har du noget på hjertet, eller? Altså, du har måske aldrig set en sort mand før, eller hvad? Når de fucking taber, mand! Nu fuck tilbage til det hul, du kom fra, ikke? De fucking møgsvin! Vi gider sgu ikke at glo på dig her. Vel? Prøv at høre her, kammerat. Jeg har ret til at gå her. Det skal hverken dig eller nogen anden bestemme over. Der er ingen, der kan lide dig. Du er en fucking taber, ikke? Typer som dig. Forandrer sig aldrig. Aldrig. Ja, ikke? Så gør os nu en tjeneste. Gør os nu en tjeneste og fucking forsvind herfra. Lev dit lorteliv et andet sted, man, ikke? Bare pis tilbage til det hul der, hvor du kom fra. Kan du ikke bare gå din vej? Og lad mig være i fred her. Jeg forstår ikke, hvorfor du vender tilbage. Der er ikke nogen, der gider have dig. Nu bare fisk tilbage, hvor du kom fra. Lad os være i fred. Oh, fuck, man. Shit. Josh? Jeg så dig slet ikke. Du står og nedstiger mig nu, hva'? Er du godt klar over, hvem han er, ham der? Er du? Jeg ved ikke, hvad fanden i helvede du tror, du har gang i, mand. Vil du omgå sådan nogle mennesker som ham derovre? Hvad tager jeg begge to, mand? Fuck jer, yeah, mand! Jamal, det var godt at se dig. Men hvad gik det der lige ud på? Det var da helt vanvittigt. Altså, det gik fuldstændig amok, det der. Det er sgu ked af, altså. Josh, for helvede. Jeg beklager. Jeg beklager mange gange. Du skulle stå model til det her. Nej, nej, Jamal. Det skal du sgu ikke tænke på. Vi har jo nok alle sammen oplevet et skænderi eller to, ikke? Men hvad skal der ellers ske? Du er fint klædt på det hele. Skal du ikke lige med ind og have en øl? Og sådan lige snakke lidt? Ja, det skulle. Jeg er sgu lidt. Jeg er lidt rundt på gulvet for tiden, må jeg nok indrømme. Altså, det hele er sådan lidt op og ned og. Ja, men Josh, det var sgu godt at se dig. Lige rende ind i dig og midt i det hele. Men den øl der, den må vi altså lige gemme til en anden gang, ikke? Ha' det godt, mand. Nej. Jamal, kom nu her. Kom nu med, ikke? Lige ind og have en enkelt. Jeg kan jo fandme ikke huske, hvornår jeg sidst har set dig. For slet ikke at snakke om, hvornår vi har drukket en øl. Ikke? Kom med ind til en enkelt. Bare en enkelt. Så bare en enkelt så, ikke? Godt, så kom med her. Så gør vi det, ikke også? Ja, velkommen til, Jamal. Det er jo så det nye sted. Kom med ind, så skal jeg vise dig det hele. Jeg blev også lige til et par nye Jeezys og lidt forskelligt. Men kom du med, så viser jeg lige resten. Herinde, der har vi simpelthen det nye. Det er det nyeste i samlingen, ikke?
købt på auktion sidste år. 100.000. Men ja, det er peanuts. Det er peanuts. Men kom du med, det var den øl, der vi kom fra. Velkommen til. Nå, jamen, hvordan går det så, Jamal? Med det hele, du ved. Det har jo været en 4-5 år eller sådan noget, du har været væk efterhånden. Jamen, Josh. Jeg har været på ferie. Ja. Jeg prøver bare at tage en dag i gang. Altså, prøv at holde tungen lige i munden, du ved. Jeg beklager, at du ikke sådan har hørt så forfærdeligt meget fra mig. Ja, jeg føler virkelig, at jeg har været enormt. Det går sgu nok. Det skal du sgu ikke tænke på. Jeg overlever. Fint med sides. Du har holdt det derude. Hvordan går det ellers med det hele? Livet. Ja. med tæt med løgene. Altså, man kan jo ikke sådan ligefrem sige, at jeg har været på ferie. Som du nok kan se, har jeg haft god vækst og god trivsel med mit firma de sidste par år. Men du kan sgu da lige prøve at se her engang. Nu tror jeg, at det var for en dag. Min mor kender godt dig. Hvad? Min mor kender godt dig. Ja, det tænker jeg helt klart. Men det duer bare ikke, at du først venter til torsdag. Hvad fanden? Det gør det jo nemlig. Og så, ja. Hvad laver du her? Det er dumme møgsvin. Fy for helvede, du skulle skamme dig. Skam dig. Altså, hvad fanden sker der? Thank you.
Gud. Er du okay, unge mand? Det skulle aldrig nogensinde være kommet så vidt her. Det var bare et fucking skænderi, jo. Vi plejede at være så gode til at snakke om tingene. Og alle de breve, jeg har sendt til hendes familie. Og det eneste, jeg ville bare fortælle dem, hvor ked af det er over. Over det hele er. Jeg elsker hende så højt. Undskyld. Jeg har aldrig nogensinde fortrudt den dag, jeg tog dig til mig. Som den søde, lille, omsorgsfulde dreng, du var.
Og du har altid været en god person, helt ind til knoglerne. Mennesker i denne verden er bare blevet for gode, Jamal, til at dømme os for vores handlinger. Jeg løb fra gerningsstedet. Bare væk fra det hele. Jeg er lige så slem som de mennesker, der dømmer. Hvis ikke værre. Måske fortjener jeg det her. Du er lavet af kød og blod, Jamal. Og du reagerer i en tragisk situation, som vi alle vil have gjort. Men det definerer ikke, hvem du er. Og nu kan du kun se en vej herfra. Eller så drukner du i sorg og skyld resten af dit liv. Jeg prøver, mor. Jeg prøver virkelig. Men du prøver. Du prøver virkelig, Jamal. Og mere kan du ikke forlange af dig selv. Nå, min dreng. Der er kommet noget til dig. Du var så hurtig ud af døren sidst. Hvad er der kommet? Det ligger inde på stuebordet. Mor! Det er brev! Kom, sæt det brevet. Thank you.